Jamen, så er jeg jo døde med her i byen igen. Bare sådan nede ved Vildt og Lem, hvad skal vi? Jeg går da ind i trøjen på, men jeg har min stoptæt t-shirt. Min sprit nye stoptæt t-shirt. Lige nu går jeg ud. Her skal jeg ind til, når jeg holder vagt. Og så tager jeg min leve ud. Og så skal vi videre af, hvor fuck jeg skal hen af. Vi kan jo tage en tur på byen. Man skal lige udenfor, så når man snakker. Vi kan jo tage en tur på byen, der ligger lige heroppe. Lige op bag hotellet. Vildt og Lem, hvad skal vi have noget sprit nyt, og jeg har været med til at renovere det, kan jeg godt fortælle jer. Ikke sådan her hver gang, men jeg kom nogle gange sådan lige give en lille nap med, hvis det havde brug for ham. Så jeg sagde, det er Vogl, kan du give en hånd i den, den dag? Ja, det kan jeg godt. Nogle gange sagde nej, det kan jeg ikke. Men ja, Vildt og Lem, hvad skal vi have noget ind i det her hotel? Og ja, det er sædvanligt nede i Vildt med gågaden her. Simpelthen fyldt med mennesker denne lørdag. Og det er solskin. Men lidt læsker. Jeg skal rundt og hoppe på fodboldbanen her måske. YouTube, jeg ved ikke, hvorfor der er så mange mennesker. Nå ja, der er for sport. Prisse, han kommer lige med. Han kan købe trøjen af min i Sport 24. Her har vi Prisse. Og han optager selvfølgelig selv til YouTube. Prisse. Vundet. Bare på kort tid hørte jeg, at jeg er hans største fans. Jeg tror, at jeg hørte det ringe 25 gange. Bare på kort tid. Ja. Igen. Der er der mange, der siger. Så hvis du er hans største fan, så tror jeg, at hans kæreste han er så. Det skal jeg. Hvem er min største fan? Jeg ved ikke. Der er mange, der siger det. Men det er i orden, der siger det. Det er helt i orden. Jeg skal ikke stoppe jer. Det må jeg skal meget gerne sige. Men nu tager jeg ned på rideskolen, og så ser jeg, hvor mange mennesker jeg så møder. Der er der ikke for Brise. Jeg går med sådan en time for at møde ham, hvor der er 25.000 mennesker i byen. Egentlig alle sammen, der møder ham. Jeg tror nok, det var 100 eller det ikke. Men Brisen er kendt i fodbold. Det gør ikke meget noget. Og jeg skal videre. Jeg kan gå dø med Sverige igen. Folk de holder herovre ned her, selvom der er en p-plads fyldt med pladser. Nu er det den gang, de holdt der ikke på plads. Men de kan ikke derinde finde en p-plads. De kan ikke se plads på, det er fucking tørvejr. De regner ikke. Det er fucking tørvejr. Så jeg ved ikke, om det var regn, mens jeg var væk i går. Jeg var egentlig i fredags. Men alligevel, der er en p-plads fyldt. Eller god plads herinde. Men nej, de holder herude og fylder hele vejen ned. Hele vejen ned. Så nu prøver jeg lige at tage herovre tilbage igen. Jeg nåede vejen tilbage igen. For eksempel bruger jeg sådan noget her. Der er hegn på den side, så man ikke kan bekende. Jeg lige ved, at holde bare for at lære. Jeg skal bare lige. Hvordan vil folk så kan de komme ud igen? Når der er fået folk på cykeldelen. Der er godt nok biler med i kørselsretningen, som I kan se. Men det bliver lidt svært for den øverste deroppe. Den øverste helt deroppe. Det er endelig lukket ind. Det skal den tage cykeldelen og så ned ad en hump. Tur for den. Jeg har nok husket eller hørt efter på nogle videoer. Jeg har da set videoer. Shoutout til jer. Der har jeg snart noget, der hedder Vildbjerg Netværtscafé. Jeg har snart ledet om på Snapchat Instagram. Hvor det passer? Jeg har en bakter ned i dag. I Vildbjerg Netværtscafé senere. Jeg har lavet det lidt til bunden. Men nu er jeg nede til Vildbjerg Netværtscafé, hvor vi er fra 15 år og op efter. Jeg er hernede. Og så hvis du godt kunne tænke, at jeg var med i Vildbjerg Netværtscafé, og I fra Herning og omregn af Herning Kommune. Eller om I er med i nogle andre, for det er også Vorgod Barte, der er Ingesvang, der er nede inde i Herning på terminalen. Det ved I, hvor det godt det går derinde. Og jeg er 15 år, så er I velkommen. Jeg ved godt, det er lidt øv, for jeg er yngre end de 15 år, men vi går fra 15 og op efter. Så kom ned og hør. Vi har åbent, jeg tror det er om tirsdagen, vi er åbent. Så er jeg lige så hernede til Band 7 for at købe mig to nye t-shirts, sports t-shirts. Og købe mig en sodavand og købe mig en pantoffel, der koster 28 kroner. Jeg var en lille, der kom på, det tror jeg, man kunne få den til 17 kroner. Og så er en lille kinesen også. Og så er jeg til Hopper Rull, som er nede i Band 7. Og jeg kan lige lade melde sig over i overbaningsgang her kl. 17.15, hvor toget kom ind. Der var ingen banevagter. Ingen banevagter overhovedet. Ikke mit øje. Det har du ellers været et andet gang. På andet tidspunkt, men det kan jeg lige på den her tidspunkt. Om cirka en halv time fra mig lige nu. Lige nu er klokken cirka 7 om aftenen. Se på, hvad jeg synes, du måske kan. Men cirka kl. 19.30, der
der startede I den der. Og det der. Men prøv det der skum der. De ødelægger vores restplan til, men det gør de med alle teltene også. Sidste år, der var en mere ødelagt for der. Eller, nej, det var faktisk flere år siden. Der havde simpelthen lagt blade ud på ind- og udkørslerne. For det simpelthen havde været så meget regn, at bilen sad fast. Sidste år, der var det simpelthen for varmt, at folk de brugte den her skumkanon på måder. Og der var det mere ødelagt. Det var varmt, det var ødelagt, eller det var varmt, fordi så folk de løb ind i det. Og det var ødelagt restplanen, det var det simpelthen. Men ja, som en cirka en halv time for mig, så startede de det der store lydeste op igen. For sidste gang i år, og så kan det være, at jeg skal op i gårdhaven senere. Goddag YouTube, der er godt gang i fonden her, og det er bare masser af skum party. Solskin, og der er folk over det hele, vil jeg sige. Bare fuldstændig. Der er godt gang i skumdiskoteket derovre. Men for cirka 3 år siden, der var jeg lige sådan lidt startet i YouTube, lidt mærkeligt YouTube i starten, men det er, men hvad lavede jeg det for? Der lærte jeg en ting, at man ikke så godt kan se ting, så vi prøver det, men det virker ikke så godt. Men nu kan I bedre se det. Det her fyrede vejret at være. Sidste år var der ikke noget, fordi der var afbrændshåbet, så vi kan næsten bare vinde rundt og se, hvor der er ren hen i nærheden. I år, har det været fedt? Ja, det er da super fedt. Og jeg håber, I kan lide videoerne. Har du nogle kampe? Ja, som regel. Det var meget blandet. Vi mangler jo én ting for at lukke Vildbjerg Cup af. Ved I, hvad det er? Det er særligt. Var det for 2 år siden? Er der nogen, der råber fyrværkeri? Er det ikke noget med, at der skal være fyrværkeri? Jo. I stor det stil. Og det kommer. Skal vi ikke sammen tælle ned fra 10, og så kommer der fyrværkeri? Hvad siger I? God idé. 4, 3, 2, 1, nu! Snydt! Hold nu op, hvor er der meget skum, mand. Hold nu op. Og ja, jeg sidder i min skole, jeg har faktisk en refleksjakke, som jeg købte her i Jyllekoppen. Så har jeg et minde fra Vildbjerg Cup 2019. Det er svært slut i år. Der er måske også lige en morgen, men det er jeg svært ikke. Nu kan jeg så lige lidt rundt. Lovlig! Fordi jeg tuner ind den her. Det gør jeg ikke. Jeg tuner ind den her skole. Det gør jeg ikke. Jeg tuner ind. Glem det. Nej. Og så ser jeg, hvordan det går, fordi folk er allerede så smut ved at forlade det hele. Men man kan godt lade det der fyreri, det der lutter. Men jeg kan godt vinde en kort og sige tusind tak, fordi I så med. Hvis der kommer mere, så må jeg glemme det. Men i hvert fald, tak fordi I så med. Du små. Jeg har brugt en hel dag på det her. Jeg bruger tid på at redigere det. Jeg bruger tid på at finpudse det til jer, så I kan lide det. Så jeg lige på, hvor meget eller anden tid vi bruger til jer. Tak fordi I så med. Mit navn er Poul Jørgensen.